Det her det er slopestyle-banen. Jeg vil give jer en hurtig lille introduktion til, hvordan den ser ud, og hvilke obstacles der er. Den svære, det den ser derovre, det er donkey-dækken, som er et teknisk super svært rail. Til dem, der hellere vil køre noget mindre teknisk, så har vi en downbox her. Det giver færre point, i det den er meget nemmere at køre, men den giver også mulighed for, at man kan spinde lidt mere. Hernede har vi så anden feature, som består af de kicker, vi brugte til Big Air i går. Jeg tror, det siger 16 meter kicker. Ikke super lang table, men den skyder ret meget, så folk er relativt højt på den. Hernede har vi moneybooteren, som er den store kicker i banen. Den skyder lidt mindre end den, vi tidligere har haft. Til gengæld har den en længere table og en meget længere landing. Det er så en op til den sidste rail feature, som er hernede under. Her har vi så den sidste feature i slopestyle-banen. Den består af 3 forskellige rail features. Først har vi et flat rail, som er en relativt nem feature. Derudover så har vi et down rail, hvor der er en lille butterbox op til, hvor man kan få lov til at sætte et lille træk op, hvis man vil. Man kan nå at vende rundt fra switch til forlæns, hvis det er det, man har brug for. Og til sidst så har vi så en box derovre, hvor jeg forventer, at folk kommer til at spinde en masse. Ja, teknisk nemt feature det sidste, men igen mulighed for, at man kan lave rigtig store spin på.